Hej, jeg hedder Helle Philip, og jeg har brugt tankefeltsterapi og Emotional Freedom Teknik, EFT og TFT rigtig meget i min klinik. Og selvom jeg viser det gang på gang, så har jeg oplevet, at det er alligevel svært at huske. Så nu vil jeg vise dig, hvordan det er, du kommer i gang. Du starter med på siden af din hånd her, på karate-chop-punktet, og sige. Og nu forestiller vi os, at du går med lidt hovedpine. Så starter du med at sige, at selvom jeg har hovedpine, så vælger jeg alligevel at acceptere mig selv fuldt og helt. Og det siger du 3 gange. Selvom jeg har hovedpine, vælger jeg at acceptere mig selv fuldt og helt. Selvom jeg har hovedpine, vælger jeg at acceptere mig selv fuldt og helt. Det næste punkt hedder øjenbrynspunktet. Det sidder lige herinde på næseroden. Og der siger du kun, jeg har hovedpine. På siden af øjet, lige ude ved tændingen, jeg har hovedpine. Under øjet, på kindbenet, jeg har hovedpine. Under næsen, jeg har hovedpine. På hagen, jeg har hovedpine. Lige under kravebenet her i fordybningen, jeg har hovedpine. Under armen, hvor BH'en sidder på kvinder, jeg har hovedpine. Og slutter af op på toppen af hovedet, jeg har hovedpine. Og så tager du en dyb vejrtrækning, puster ud, og så bruger du lige et stykke tid på at mærke efter, hvordan din hovedpine nu føles.